Sådan lyder det en gang om måneden, når jeg indkalder til byrådsmøde her i Roskilde. Mit navn er Joy Mogensen, jeg er borgmester her i Roskilde Kommune, og jeg er uddannet i kultur- og sprogmødestudier fra RUC eller Roskilde Universitet. Og jeg vil gerne ønske jer en rigtig glædelig jul, har taget julesvitteren på i samme anledning, og så fortælle lidt om, hvad jeg synes, jeg har taget med fra RUC herinde i det politiske arbejde. Og hvis jeg skal gå ned til én ting, så vil det være, at når vi mennesker lykkes med noget ekstraordinært, noget nyt, noget, der er svært, så er det, når vi formår at samarbejde. Det lærer man rigtig meget af ude på Roskilde Universitet. Man lærer, at uenighed gør stærk, at hvis man bare tør stå ved, hvad det er, man er engageret i, og tager debatten og også giver sig mod de andre, ja, så finder man nogle nye løsninger, man måske slet ikke havde tænkt på til at starte med. Så bliv ved med det, RUC. Det har vi simpelthen brug for i Roskilde Lokalsamfund. Vi er meget glade for at have jer, men også i Danmark og i verden som sådan. Med de ord, glædelig jul alle sammen.